bevæger mig meget. Jeg har et arbejde, hvor jeg bevæger mig meget. Jeg er pædagog, og så spiser jeg rimelig sundt og rimelig varieret. Så prøver jeg også at komme sådan en motionscenter et par gange om ugen. Jeg synes nogle gange, det handler om tid for mit vedkommende. Altså jeg har før i tiden arbejdet 37 timer, og der synes jeg, det var svært at nå også at have tid til at træne og måske også bare sådan komme ud og gå en tur eller sådan noget. Men nu arbejder jeg 34 timer, og det har gjort rigtig, rigtig meget. Så nu synes jeg faktisk, at jeg sådan har tid til det, så det handler nok mest om min egen indstilling. Jeg synes egentlig, der er rigtig mange tilbud rundt omkring. Jeg synes, det kunne være rigtig spændende, hvis det var, at man for eksempel kaldte folk ind til sådan informationsnoget, eller at man var mere opmærksom på at få dem fortalt, at man virkelig gerne vil hjælpe dem med at stoppe med at ryge. Men jeg synes egentlig, de gør det rigtig meget i forvejen. Vores samfund er bygget op sådan, at det bliver vores allesammens ansvar. Fordi hvis der er nogen, der er dyre i drift, hvad vil jeg sige, altså nogen, som rigtig tit kommer ind på sygehusene, eller får rygerlunger, eller et eller andet, så er det jo noget, vi alle sammen betaler til. Og det vil jeg gøre med glæde, det vil jeg rigtig gerne. Så et eller andet sted er det jo et fælles ansvar. Men jeg synes, det er den enkelte, der som sådan skal tage ansvar for sig selv. Jeg føler mig godt tilpas, når jeg føler mig sådan ovenpå, når jeg sådan føler, at jeg sådan ligesom er foran. Hvis jeg har haft sådan en ordnet dag, hvor jeg sådan får ordnet en masse ting, får gjort ren, eller får ordnet nogle ting ude i byen, og handlet nogle bestemte ting, eller afleveret et eller andet ved posthuset. Sådan noget, når jeg sådan får ordnet, så føler jeg mig godt tilpas. Jeg kan godt lide, at der er sådan lidt styr på tingene.